Jeg påstod jo, at man isolerede min røv nede i Vadehånd. Og den påstand har jo bevist holder stik. Der kan man jo bare se de beviser, jeg har lagt ud på de sociale medier. Igen kan man gå ind på kontaktkassen, på Instagram. Og herefter har jeg udlagt, hvordan man har styret mit liv i Vadeholm. Og det har man gjort lang tid før, at jeg begyndte at publicere beviser for det. For da det er digitale fodspor, så er det jo svært at udlægge det for folk, at man har nogle illuminerende, religiøse overbevisninger af manden, som man har spredt ud over hele Europa, hvor der nu engang er IT-koncerner og folk, som publicerer vores kommunikation. Jeg ved, nu er jeg ikke meget for at udtale mig om det, men jeg ved, at det her har noget at gøre med nogle bevismaterialer, man har af individer, som rummer noget mere sandhed og noget mere bevidsthed, og måske ovenikøbet overnaturlige lignende evner, som man ønsker at kapre for sig selv, eller på anden måde pådutte. Pådutte en bestemt levevej. For at være et eksempel. For at skulle være et eksempel til at inspirere. Inspiration til multikulturelt samfund, at vi rummer alle. Og alle kan få en chance. Så vælger man de her individer ud, og herefter så bag om deres ryg, så prøver man at manipulere på sådan en måde, som krænker deres frihedsrettigheder. I at leve et liv, som man mener hører fremtiden til, til et multikulturelt lortesamfund. Nu har man jo drevet mig ud på et punkt, som man jo næsten kan sammenligne mig med folk, der er psykisk syge jo. Det er jo også det, man har brugt. Fordi at man påstod, at det blev ustabilt. Og når det blev ustabilt, så mener de, at de har rettigheder til at kunne smide folk ud på psykiatrien. Som åbenbart så er Apple selv, som sidder i politiet. For det var de fodspor, de efterlod ude på de sociale medier. Og det er Apple selv og deres sindssyge, som sidder over mig, som er netoperatør. Nu er det sådan så, dem, som åbner op for min telefoni, er jo ude fra Ballerup netoperatør. Det er jo ejeren af lejligheden. Og dem, som har lejet sig ind, er jo dem, som sidder og åbner op og lukker ned for min private kommunikation på min telefoni. Nu har man gjort det her
i en del år med min Nokia-telefoner, hvor at man ikke efterlod nogen fodspor, så jeg kunne blive bevidst om, hvem der havde med min private kommunikation at gøre. Nu er det sådan, så jeg har siddet uden arbejde, siden de lavede hundeloven. En hundelov, som blev vedtaget først i Tyskland, hvor jeg efterfølgende så har fundet ud af, at man åbenbart i samarbejde med Amerika kan sidde og manipulere med vores samfund på sådan en måde, så det vi ser i tv åbenbart er falsk. Hvorefter man kan få en tilskuernes godkendelse for så at vedtage de love, hvor at man mener, at man skal rette op og indskrænke vores frihedsrettigheder, som ellers har været frie. Som I jo nok har noteret, så har der lige været et uheld ude i en havn, inde i København. Og man kan jo stille sig det spørgsmål, om vi nu engang bliver narret til at acceptere en lov, som indskrænker vores frihed, når vi kører på vandscooter. Det er sikkert, mange af jer synes sikkert, det er okay. Uden egentlig at overhovedet tænke, om vi er blevet narret til at synes, det er okay. Nu omhandler det her jo ikke kun, hvordan vi lever i dag, men også, hvordan man kan bevare vores levevej, vi lever i dag, uden at der bliver pillet ved vores fortid. Nej, det var forkert udlagt. Uden der bliver pillet ved vores fremtid via vores fortid. Vores historie. For hvis sandheden bliver lagt på bordet, så er vores historie nok meget mere sammenlignelig med Bibelen, frem for deres nuværende abehistorier. Og som de jo også siger, så er det selvmord at publicere det bevismateriale, som vi alle har tilgang til, som til evig tid kan bevise, hvor vi er fra, og hvad årsagen er, at vi er her på jord. Som til evig tid altid skal altid kan huske os på, hvor vi kommer fra og hvem vi er. Til evig tid. En historie om en mand, der lavede jorden. Og hvad dertil hørte. Vi kan bare kigge på månen og se det smukke billede, det repræsenterer, når vi kigger nærmere på det.